Vi skal lige have noget i glassen her, så vi kan få smurt stemmebåndet. Velkommen til Lisa og Idina Lands. Lens, I er blandt landets bedste til taekwondo. En sport, I dyrker sammen. I er søstre. I er begge to på landsholdet og er sammen i Gladsaxe Taekwondo-klub, både som kæmper og som træner. Helt kort, vi skal snakke mere om det, men hvad er taekwondo? Jamen altså, man kan sige rigtig mange ting om taekwondo. Men altså, hvis man skulle sige det helt kort, ja, så er det en koreansk kampsport. Ja. Som oprindeligt har været en kampkunst, men har gennem tiderne udviklet sig til en sport. Og du siger kampkunst, det er fordi man ikke rent faktisk sloges, man gjorde bare bevægelserne? Eller? Jamen, fordi der ligger filosofien bag taekwondo. Ja. Men altså, nu om dage, så bliver taekwondo, hvad skal man sige? Det bliver til en mere konkurrencepræget sport, kan man sige. Hvor man både har den her tekniske del og det her, hvor man slås. Det skal vi lige snakke om. Men jeg vil godt tænke mig at høre, fordi nu sidder vi sammen to søstre, der begge to utroligt dygtige til den her sport. Hvordan startede det? Altså, hvor fik I interesse for taekwondo? Jamen, interessen kom i en forholdsvis ung alder, for mit vedkommende i hvert fald. Vi har jo en far, der har dyrket kampsport. Forskellige slags kampsport, siden han var helt ung. Og jeg tror, at interessen er kommet lidt derfra, hvor han viste os nogle forskellige ting, og så vi nogle kampsportsfilm som børn. Ja. Og så tror jeg, at det er stille og roligt kommet hen. Meget naturligt. Og så fortalte du mig en rigtig pige-ting, nemlig at en af dine veninder havde sådan et taekwondo-pas, hedder det. Hvor man sådan skriver i, hvor langt man nu er kommet op i rækkerne. Og det synes du bare var fedt. Ja, det gjorde jeg. Det var faktisk en af mine fars venners datter, som dyrkede taekwondo, og hun fik så vist mig sin træningsdragt og det taekwondo-pas, som jeg var meget, meget imponeret over. Jeg ved ikke lige hvorfor, men jeg var jo heller ikke så gammel på det tidspunkt. Jeg var kun 10 år. Og det er sådan et pas, hvor alle ens resultater står og ens bæltegrad, og så tænkte jeg, sådan et må jeg bare eje. Ja. Og så fik jeg lov af forældre. Men kun imod, at du havde Idina med, som i øvrigt er den ældste af jer to. Var der ikke noget med det, at betingelsen var, at Idina også tog med? Jo. Det kan jeg ikke lige huske, men okay. jeg kan i hvert fald huske, at jeg ikke var helt tilfreds med, at hun også skulle starte på samme tidspunkt. Okay. Ja. Okay. Fordi nu var det mig, der fandt taekwondo, så var det kun mig, der måtte, der måtte lave det, men efterfølgende er jeg selvfølgelig blevet glad for, at hun tog med mig den dag, og så har vi så trænet siden i... Men det er jo så for sjov og for hyggens skyld og sådan noget. Hvornår går det op for jer, at I er så gode, at det her det er noget, I kan konkurrere om? Jamen, det er vel første stævne. Ja, du fortalte, at I var til et stævne, hvor der var en, der sagde, har I overvejet at konkurrere om det her? Vi var på en træningslejr i 99, mener jeg, det var, hvor vi trænede. Og så mødte vi så en stormester, der hedder Kito Dang, som er... En stjerne inden for taekwondo faktisk. Han har rejst rundt i hele verden og udbredt taekwondo. Og han havde jo faktisk spottet os og syntes, at vi havde en eller anden form for talent. Så han forhørte sig lidt om os, og han gik hen til mig og spurgte, om vi ikke havde lyst til at stille op til et stævne på et tidspunkt. Ja. Hvilket vi synes jo var meget, meget spændende, fordi det har vi jo ikke rigtig prøvet før. På daværende tidspunkt, der trænede vi i Rønne Taekwondo Klub, som var den eneste klub på Bornholm. Ja, det gjorde vi, og det var den eneste klub, der var der. Så man kendte ikke så meget til konkurrenceverden som sådan. Så det var noget helt nyt, der skulle prøves af. Og så meldte vi os så til Sjællandsmesterskaberne for første gang. Og man må sige, at det er jo gået meget godt tid. Ja, for I startede simpelthen med at vinde. De første mesterskaber, I stillede op til, og så er det bare kørt ud. Jeg var inde på Gladsaxe Taekwondos hjemmeside, og mængden af titler, I har vundet, er jo enorm. Jeg synes lige, vi skal se jer i aktion, fordi vi kan jo ikke rigtig udføre taekwondo her. Lisa, du ser jo meget fredelig ud, når du sidder her. Lidt mindre fredelig ud der. Hvad foregår der? Jamen, jeg er i gang jo. Ja, det skal jeg er i gang med at nedlægge en modstander. Ja. Mentalt. Imaginære modstander. Ja. Og vi kan måske gå videre. Der har vi dig, Idina. Man kan se, det kræver en vis adræthed. Altså, her har det vi, kræver en vis styrke og koncentration. Ja. I hvert fald. Men der er så ligesom, som vi snakker om, der er to sider af den. Der er den, hvor man rent faktisk kæmper mod en modstander. Og så er der tekniksiden, som er, har jeg forstået, at den I meget, det I stiller op på landsholdet i, ikke? Hvad går det ud på? Altså, er det sådan en form for skyggeboksning? Eller hvad skal man kalde det, altså? Nej, altså det er også bare en form for
kamptræning uden en modstander, fordi i gamle dage der havde man ikke mulighed for at kæmpe mod hinanden, fordi der er jo altid risiko for, at man kan komme til skade. Ja. Og hvis man gør det, jamen, så kan man ikke forsvare sig mod en rigtig modstander. Ja. Så man var nødt til at træne på den måde. Men når der ikke er en modstander at nedlægge, hvad er det så, man bliver vurderet på, når man er ude med landsholdet i det der? Jamen, det går ud på at ligesom, hvad skal man sige, lade som om, der er en modstander. Ja. Og virkelig udstråle, at styrke og at man virkelig kæmper, ikke også? I laver så også noget sammen, for I er også, når I er på landsholdet, så er der synkron taekwondo. Og det har vi også lige nogle billeder af. Det er så ikke lige jer to sammen. Det er parløb. Men der kommer også et billede, hvor man kan se jer sammen, og der er jo et en gemt bag dig, Lisa, ja, tror jeg, det er der. I jer tre. Det er til verdensmesterskaberne i 2006 i Korea. Og det handler så om, at man ligesom kan følge hinandens bevægelser, eller hvad? Ja. Det går ud på at udføre teknikkerne synkront, og det kræver jo en hel del træning for at kunne følges ad, når man er tre personer, som er vidt forskellige. Nu har vi jo så den fordel, at vi er søskende, så vi er lidt mere homogene. Ja, det skulle jeg nemlig spørge om. Hvad betyder det, når I skal lave sådan noget som det der, at I er søskende og kender hinanden ret godt? Altså, det giver jo en vis fordel, fordi vi kender hinandens bevægelser, og vi har jo trænet sammen i rigtig mange år. Så det ligger lidt på rutinen, vil jeg sige, men kræver selvfølgelig en del. Så er det den tredje, der lige skal indrette sig. Det er den tredje, der skal indrette sig, Men hvordan er det i hele taget som søskende? Altså, det lyder som, I må være meget sammen, fordi det her det er jo noget, I bruger meget tid på. I er begge to træner, I samtidig også dyrker det selv, og I også, som jeg forstår det, dommer. Og I læser begge to. Altså, I må være meget sammen. Hvordan er det? Nej, vi er faktisk kun sammen, når vi er til taekwondo. Okay, der får du simpelthen opfyldt behovet. Og det er så fordelen ved det, selvfølgelig. Blandt andet, ikke også? Men I skulle have været til VM sammen. Men Edina, du tager faktisk afsted alene, fordi Lisa, du har meldt afbud. Og jeg synes næsten, du selv skal fortælle, hvorfor. Jamen, jeg er den danske repræsentant til Miss World-konkurrencen, da jeg lige er blevet kåret Miss Danmark. Og konkurrencen faldt sammen med verdensmesterskaberne i taekwondo. Og så blev jeg så nødt til at svigte mine holdkammerater, blandt andet min søster, hvilket jeg selvfølgelig er meget ked af over. Og det resulterer så i, at jeg ikke kan komme med. Ja. Og det kan jeg så heller ikke. Det kan du så heller ikke? Det er jo synkronhold, ikke? Ja. Okay, altså det, skal man sige, det betyder, at den her synkrondel, den er gået stykke. Så du kommer slet ikke med? Nej, det er jo, hvad har du dog gjort, Lisa? Jeg ved godt, det er frygteligt. Men de kan forhåbentlig tilgive mig. Så kan vi kvalificere os til næste år. Men I har jo været med mange store internationale konkurrencer. Altså, hvor længe gider I blive ved med det? Nu har du meldt afbud til VM, men jeg ved, det gjorde lidt ondt, for det var en stor oplevelse. Det må man sige. Det er meget svært for en eliteidrætsudøver at sige nej til noget, der er så stort. Ja. Men selvfølgelig har jeg det ikke godt med det. Men det kommer igen. Det kommer igen. Det kommer forhåbentlig. I sidder også begge to, ved jeg, øjeblikket arbejder på et stort projekt for jeres studier. Mm. Hvordan får I tid til det? Altså, jeg tænker nogle gange, når jeg hører om at man siger, professionelle fodboldspillere, de kan leve af det, men folk, der dyrker sportsgrene som jer, altså der er på det niveau, hvor det er så tidskrævende, og så skal lave noget ved siden af, altså hvordan i alverden får I tid i skemaet til andet? Altså, det er jo blevet til en livsstil, sådan set. Og træning giver overskud, og det er ikke sådan, vi ser det ikke som et hårdt arbejde, selvom det er det. Men det er bare noget, der skal gøres. Det er en del af ens hverdag. Okay. Det handler lidt om at prioritere og tilpasse sin livsstil, tror jeg, og få det hele til at hænge sammen, fordi det kan godt være lidt svært med studier, og som du selv sagde, så dømmer vi også til stævner, og vi er begge to talenttræner for Danmarks Talenthold, og underviser i klubben samtidig med, at vi rejser rundt og konkurrerer, så der er en del, der skal tilpasses, men vi har jo selv valgt den livsstil, vi har, klart, og det er jo selvfølgelig på grund af kærlighed til sporten, kan man sige. I skal i hvert fald begge to have tak, fordi I kom her i dag. Held og lykke ved de fremtidige mesterskaber. Og til dig, Lisa. Held og lykke ved Miss World. Mange tak, fordi vi måtte komme. Skal jeg nok derfor. I morgen der får min kollega Stine Silvestersen her i brunch besøg af sangeren Anna Linnet, løgnhalsen Carl Kvist Møller. Og så skal vi møde en 15-årig dreng, der er vild med hårlak, mascara og damesko. Det er brunch i morgen på Gensyn.